Mit navn er Gitte Ingemarsson. Jeg er museumsinspektør på Nationalmuseet på den kongelige mønt- og medaljesamling, hvor mit ansvarsområde det er danefæbehandling. På møntsamlingen får vi indleveret danefæ igennem hele året. Danefæen er mønter fundet af detektorfolk ude i landet, og gennem lokalmuseerne bliver det sendt ind til os. Og det vi ser her på bordet, det er de sidste 3 måneders indleveringer fra 2010. Og 2010 var et fantastisk år, for der satte vi rekord i møntindleveringer på møntsamlingen. Vi har sådan i det seneste års tid lagt mærke til, at fund, som er meget små, tynde mønter, for eksempel noget, der hedder hulpenninge fra middelalderen, at de er begyndt at dukke mere op blandt detektorfundene. Og vi tror det, fordi at detektorfundene er blevet dygtigere til at finde dem, for de er meget svære at finde. Og hvad er det så, vi får indleveret fra lokalmuseerne og fra detektorfolkene? Vi kan for eksempel tage sådan en sag her fra Kalundborg Museum, en lokalitet, der hedder Tystrupgård, og kigge lidt nærmere på den. Det, der typisk bliver fundet rundt omkring i landet, det er den her type mønter. Det her, det er, hvad man kunne kalde sådan en typisk danefæ-indlevering. Og det ser jo ikke prangende ud. Det er meget kobberholdige mønter. Fra sådan en type her er fra en dansk penning fra perioden 1280 til 1330. Det her det er en kobberstærling fra Erik af Pommern, og de blev produceret fra 1420 til 35. Og måske så kunne man tænke, at det er danefæ, men det er det, for de fortæller en fantastisk god historie, og de giver et fantastisk forskningsmæssigt potentiale, også selvom de måske ikke er så kønne.